Så det er Linnea Christiansen fra Sverige. Representing Sweden now, the team number 39, her glasses lucky look, Linnea Christiansen, Sweden. Ind i arbejdstrav. Og det er jo til 1, selvfølgelig. Næsen lige over X. Man kan måske ane pletten derinde. Man slår en lille smule fra, og så kommer vi op i øvelse 2, som er samletrav. Og så er øvelse 3, fri trav op ad langsiden. Og overgang til samletrav, og øvelse 5, ja, 4, ja, altså 4. To halvbuer ind til X på 20 meter, og så til den anden side til højre, 20 meter. Og så er vi jo til 5. Og så 6'eren, det er cirkelvinding til venstre. Så er øvelse 7, middeltrav. Og så øvelse 8, fri trav, skråt igen. Og igen, så kan man gå ind og se karakteren for hver enkelt øvelse. Jeg træder den derovre. Sådan. Og så øvelse 9. Og det er op, og så er det sengevindingen til højre. Altså for bøjes lidt til venstre, stille lidt til venstre her ved. Og så træder over, så den kommer ud til højre. Og så øvelse 8, middeltrav. Og så øvelse 11. Arbejdsskridt, baghånd op i forhånden, det er sådan set okay. Og så skal man forøge skridtlængden her i øvelse, hvad bliver det så? Det bliver 12. Og så øvelse 13. Og så er det øvelse 14. Højre galop. Og så overgang til samletrav, og det er jo til 15. Jeg vil godt have lidt mere afskub og lidt kortere skridtlængde, hvis det stod til mig. Og så ind og have paraden, det er jo til 16, hvor kusken skal være på midten, og det er hun fuldstændig på midten. Og hesten står bumstille, ligesom om at bagbenene ikke er fuldstændig parallelt, men står der i hvert fald bumstille. Og så øvelse 17. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan holde øje med, hvad den får for øvelse 16. Det kan vi nemlig se her.
Og så Jose 18 og 16, der fik den, altså i Bahrain, der fik den 8 ved V og 6. Så det er... Og så øvelse 17, ja. Der er 19, kommer vi op til nu. Og så har vi økelop. Det er øvelse 19, økelop her. Og den så skal lave længere galopspring. Og så øvelse 20. Og der har vi, så vidt jeg husker, arbejdstrav til at starte med, ikke? På lang side, eller på kort side, og så har vi øgetrav fra K. Sådan, en god overgang, og også rimelig god, og så ned i samletrav ind til midten. Og så parade, hvor kusten skal være på midten, og så 6 skridt baglæns. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Med lidt spil i der. Og det er øvelse 21, og så går vi over i øvelse 22 nu, som er samletrav. Og så øgetrav. Ja, langsiden. Og så arbejdstrav på kortsiden. Og så arbejdstrav en bue ind med lineren i en hånd, som, og det er jo så 23, som hun tydeligt tager ud. Lise, kan du fortælle, hvor mange meter skal man ind? 15 meter? Ja, 10 meter. 10 meter kun, det er altså halvdelen. Og så skal man ned i samlet trav her, det bliver så øvelse 24. Og hvor man så skal 20 meter ind. Altså helt ind til midten, og så ud til K. Og så har øvelse 25, som er den sidste øvelse. Og det er samletrav ned på kortsiden, og så øgetrav op ad midterlinjen. Og der er lidt svensk opbakning her, selvfølgelig. Linnea Christiansen her fra Sverige. Med Lucky Luke. Her bliver den ergebnis